Hos BN Auto har vi netop fået denne Ford Mondeo 1.8 Active Stationcar ind på pladsen. Men vi forventer ikke, at den bliver holdende længe. Den har 110 hestekræfter og en topfart på 190 km/t. Den har fuldautomatisk klimaanlæg og 16-tommer alufælger, og der er fjernbetjent centrallås og startspærre. Bilen er fra 2006 og har højdejusterbare forsæder med sædevarme, elruder og elspejle samt armlæn. Der er indfarvede kofanger, tonede ruder og tagregling. Mondeoen kører op til 13 km per liter, og den har en grøn ejerafgift på 1.920 kroner per halvår. Bilen har desuden et stort bagagerum med plads til både barnevogn, indkøb og familiens kæledyr. Alle service er overholdt. For 69.900 kan den her Ford Mondeo Stationcar blive din, og der er mulighed for finansiering både med og uden udbetaling. Du kan læse mere på bnauto.dk. Du er også velkommen til at ringe på 70 25 01 95 og booke en prøvetur. Vi ses hos BN Auto.